Kom med holdet, det er en fin forsamling. Så mange flasker, at det ligner en hamstring. Har en plan, hæld champagne i ganen. Har bare lyst til at drikke mig for sans og samling. En til hver hånd, mønt i hver lomme. De så varme, man var nødt til at tænde for aircon. Skru lidt op for den gode energi, vi har brug for. Samuel er gået ned, fordi han skal klippe mig. Vi har sagt til ham, der er ikke nogen kode i elevatoren. Lidt sprang i elevatoren. Samuel! Åben, bror! Hvad? Åben! Jeg prøver, bro! Tag jer sammen, bro! Bro, jeg trykker på knappen. Bro, åben, mand! Så er der klippegrej. Den eneste grund til, at han er kommet. Han flyver hjem igen om et kvarter. For the truth, come put both hands on a DJ booth, then wind your waist to the big man sound, and I get too stiff cause I think too round. Good God, make me lift up your gown, but your face so sweet, wanna spin you around. If I go link gang, I'll bring you. Lille update, der sker altså ikke så meget i dag. Vi har været ved poolen sådan semi meget hele dagen. Nu står vi ude foran på fodboldbanen og spiller lidt bold. Der er ikke nogen af os, der har haft sådan vildt meget energi til det helt store i dag. Men der skal ske et eller andet, så jeg har booket noget fucking fedt. Drengene ved det ikke endnu, men I skal glæde jer. Der er sådan det. Giver I til mig, giver I til dig, giver I til dig. Og taber, der er det Franco Røv, mand. Ja, tak. Åh, shit. Boysene ved ikke, hvor fanden vi skal hen. Det er kun mig, der ved det. Jeg har bestilt Uberen, jeg har gjort alt. Så nu tager vi derned. Lad os se, hvad den her by, den her by hedder overhovedet. Det er St. Julians. Det bliver fucking fedt, så lad os komme afsted. Let's get it. Ja, exactly. Okay, så det der sker lige nu, det er, at Uberdriveren han siger, at vi er der legit 5 minutter over 7. Og vi har det her, arrangement på den her bar, som der starter her kl. 19. Er det ikke der? Jo, præcis. Så hvis vi ikke når det, så kan vi sgu ikke være med. Og travlt nu. Uberdriveren siger, at vi kommer for sent til det sted, vi skal hen. Den siger, bliver der lidt 3 minutter. Hvis vi bare kan sådan slå 4 minutter af, eller sådan noget, 5 minutter. Hvordan kan det være sådan der, at alle de Uberdrivers, vi har kørt med, de kører så satans hurtigt. Men så ham her, han står og siger, nej, jeg tager den stille og roligt. Kom nu ind i kampen, mand. Willum! Hvad er det for en restaurant, du har taget os ind på? Willum, hvad fuck er det for en restaurant, du har taget os ind på? Og det er det ikke en restaurant. Vi er kommet frem til den her piratbåd. Vi har lige stået sådan der, det er 20 minutter i kø. Bare for at få én drink. Vi skal rende rundt med den her drink hele aften. Eller den her kop hele aften. Ellers koster det 2 euro, så får sådan en ny kop her. Ja, men hey, de siger i hvert fald, at der er unlimited refills. Så lækkert. Så vi er i gang. Så adapt til livsstilen. Vi er ankommet på båden nu. Ja, der er rimelig den der trykket vej med folk, der er sådan lidt akavet. Den skal virkelig lige startes, ellers så... Men altså, jeg tænker lige snart, jeg har fået to glas mere ned. Ice, baby. Stretch out, big bands, roll, roll, flex up, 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 stretch out, big bands, roll, roll. Vi har været på den her båd endnu i hvad? 2-3 timer. Det har været fucking vibe, der har været sindssygt mange mennesker. Loke, du gør det godt i ædru lige nu. Loke, han er nok det modsatte af ædru lige nu. Slap af, bro. Tag den bare stille og roligt. Vi hygger, det er en sindssyg aften. Starten, der var det sådan der lidt akavet stemning, fordi at der var sådan er det altid starten, ikke? Men vi lavede lige icebreaker, vi starter ind på floor. Samuel, han hoppede op på stripperstangen, han begyndte at regne op. Português. I'm Português. Du er portugês? No. De Portugal? Yes. What?
Dá um abraço. Eu sou do... Sorry! Flex up, stretch out, big band, roll up. Flex up, stretch out, big band, roll up. Flex up, Tissemann. Tissemann. roll up. Flex up, stretch out, big band, roll up. Hvor er det fucking godt, mand. Det smager røvgodt. Så lækkert. Okay, så status er, at vi er på vej ud til Blue Lagoon. Det er helt krystalklart. Burde også være nogle klipper derude, sådan, så vi kan komme ud igen og cliffdive og så videre. Så lad os komme afsted. Jeg lagde min sjæl til side. Så vi kommer frem til haven her. Vi skal over have nogle billetter nu. Hver dag er lønningsdag. Yeah, together. We pay for free. For free. En chokolade Indian mango. Lugtende mango. Sjovere. Er vi klar, eller hvad? Der er fisk på. It's Kelpie Vibes. Så er vi på Giant her. Fuldstændig magisk. Hold kæft, hvor er der mange mennesker, mand. Meget fucking. Fuck, hvor er der mange mennesker. Kan der gå? Og vi kom så igennem. Fuck, hvor er det vildt. Prøv bare at se vandet hernede, jo. Kelpie Vibes. DJ Spinner. Villermand hoppede ned, og han ramte fucking jorden, bro. Fire, boy. I love you fight kung fu, but I go fight for Fuck, man. Bro, hvordan kunne du det der? Det var meget længere ned, end man lige tror. Det var fucked up nøjeren, bro. Ja, men jeg ramte ikke jorden, heldigvis. Okay. Du skal bare hoppe længere ud af. Vores plan lige nu her, det er selvfølgelig, at vi skal finde et sted, hvor vi kan sidde og være sådan lidt mere privat. Der er alt for mange mennesker i dag. Altså, Super fucking proppet, så nu scouter vi lige lidt. Går en lille vandretur. We could go on a vacation, have fun, baby, all night long. Boys, hvad laver I? Hvorfor er I helt alene herinde, mand? Skal vi prøve at svømme derinde, boys? The fast car, I get money like bastard. You know, if you reach my last card, I want to know you want Der er så meget salt på. I go there for you. Shane, you know, I'm writing the song for you. And you know, I do another one for you. Take a look, shit. We could go on a vacation. Have fun, baby, all night long. Take a look, shit. So guys, what's about to happen? We're gonna go into enemy territory. This is unknown territory, guys. We are the cave explorers. It's finished. Sok. Wait. Det er lukket en tampon, hvor er det ikke? Det er nøje. Ja, det er en tampon. Det var fandme det samme. Du bliver ved med at stå og røre ved. Det skal være ligesom de der Africans. Hvor det bare sådan glider så. Kom. Hvor er han syg? Vi er så monster trætte lige nu. Så kom hjem af, mand. Nå, vi er gået i gang igen. Drengene, de har ligget og fået noget søvn. Samuel, han har sovet i 2 timer. Altså 2 timer eller sådan noget. Vi har været hjemme nu i et par timer, og det var en fucking fed tur til Blue Lagoon. Det var røvfedt, men den har også smadret skot og grundigt. Jeg havde lige en lille smule ekstra energi, så nu har jeg fået lavet noget mad. Vi har fået sat det nye stash op herovre. Hygge. Så lad os komme i gang, og så forhåbentlig så tager vi på Tjernpuller i aften. Jeg skal lige se, om jeg overgår. Chancen for, at vi får Loke med i byen, den er
er nok sådan lige her lige nu. Men vi prøver i 5-10 minutter lige hurtigt få energien op i ham, ikke? Ja, vi skal nok få ham solgt. Det er ikke meget længere end det. Vi skal bare lige... Vi skal lige have lidt boost, så at vi lige kan få de gode taleskrivelser ind. Og så er det bare ned til ham at få det solgt. Så tror jeg, vi går ned med sådan en enkelt vodkaflaske. Vi skal i byen. Hvad siger vi? We are on the way. Vi skal i byen. Vi skal hygge os. Det bliver fucking sindssygt. Det er anden sidste dag hernede, så vi må nødt til at nyde det. Vi har et dag tilbage. Vi har i morgen. Så er det game. Så er det game. Så er det hjem. It's because our cat just died. Yeah. It got ran over by a car. Here in this street? Yeah, just now. There's 2 cats I avoid there. Yeah, exactly. They're running everywhere. And our cat just died, bro. And we had like someone from the next neighbor. They just came over with the cat. And we're sorry for being late. So. Yeah. We're going to Partyville and like drinking our pain. Jeg føler mig presset, der slanger ikke græsset, og tingene de var ikke for evigt. Den første der starter, den sidste der slutter. Fortæl mig, hvor klar vi den egentlig. Sød karamel, hun er flot og æstetisk, men ved ikke om vi kan blive enige. Vi ser, jeg er over. Den er kemisk, så mange leger mand og ben i.